Ahoj, action. Og goddag og velkommen. Der er stadig liv i mig. Det får jeg se, når den her video bliver uploadet. En eller anden dag kommer der jo en sidste video. En eller anden dag er jeg ikke her mere. Ellers så en eller anden dag gider jeg ikke at lave mere YouTube. Det har jeg ikke sådan en plan om endnu. Men nu er det blevet søndag den, jeg tror den 27. oktober. Klokken er 14:14. Yes, jeg droppede at køre American Truck Simulator her i morges. Jeg trængte lidt til pause. Jeg spillede et andet spil, som jeg godt kunne lide, der hedder My Summer Car. Det er sådan et spil om en finsk teenager, som skal være alene hjemme en sommer i 90'erne i hans forældres hus. Så skal han samle hans fars bil, og lægger adskilt ude i, ude i indkørselen, og i garagen ligger der 100-200 dele til den bil. Jeg har aldrig fået samlet den bil, men jeg fik samlet meget af den bil for et år to siden med hjælp af nogle videoer fra YouTube. Men så brændte mit hus ned, og så blev det savet. Man kan ikke lave sådan en save-fil, så man bare lige sådan går tilbage i tiden og lige loader. Og der skal man lave en backup af sin save-fil i sin profil. Det fik jeg ikke gjort, så jeg mistede mit hus, og der hvor jeg næsten har samlet den bil. Fordi jeg glemte at slukke, der er sådan en sauna i huset, og i gamle dage kunne man bare være den være tændt, så hvis man glemmer at slukke den sauna, så brænder ens hus ned, og så nu er der nu lige været andre måder, at ens hus kan brænde ned på. Hvis man ryger i huset og tænder op for pejsen eller alt muligt med mærkelige andre måder, jeg kender det. Så det er sådan et spil, der kan være mega irriterende. Hvor hele tiden det er sådan et spil, der troller en og hele tiden generer en på alle mulige måder, der det kan. Det gjorde det også den her gang her, men den vil jeg uploade lige nu, men jeg tænkte mig at lave noget magisterpøls, men nu klokken er altså kun 2:15. Så jeg tænkte mig at vente til kl. 16, så jeg tænkte på lige at bare lige lave lige den her video her. Jeg har den magisterpøls, som vil starte til 2 dage. Og et halvt glas brun sovs med ris. Så jeg tænkte på at vaske sådan lidt op og gøre klar. Jeg ved ikke om jeg laver sådan en, men jeg tænkte mig at lave sådan en vonkomadsko. Men jeg har så lige været bad nu og på ferie. Så jeg overgår altså ikke lige nu at begynde at lege en vonkomadsko. Jeg skal stå og vaske op 10 minutter her, bare inden jeg kan komme i gang med at lave mad. Så tænker jeg på at bare lave en lille video nu og sige god søndag. Og gøre mig klar til at jeg kan stege. Pølse i aften, så skal jeg lige have den gode som ris. Og denne her. Så kan der være lidt af en nu. Det er for den her gode, der er det værste her. Hvis vi står for lang tid, så begynder vandet at rådne nede i. Jeg lægger bare mit bestik ned her. Så flytter vandet, altså hvis der er specielt, hvis der er ris i. Altså der er madrester i, så begynder også noget vand at rådne. Hvis man har ting i blod. Ja, det er samme som man har en opvaskebælge med noget vand i, med mad i ting i blod, stik. Men det er rigtigt, at det står i uge 14 dage, så begynder det at gære og lugte rådne kloakler. Lugte det i ens køkken. Det har jeg prøvet. Så det skal man ikke gøre. Men derfor bruger jeg sådan en grød til bestik, hvor jeg har noget vand i. Det vand rådner jeg også, hvis det står kage eller sådan noget. Yes. Men så kom det bare to. Yes, jeg har lige været på min netbank, og jeg kan simpelthen se beløbene for november, jeg skal betale. Yes, jeg har været på min netbank og kan se, hvad jeg skal betale med betalingsservice november. Og de der 3.000 varmepenge, de er så trukket fra min husleje. Så det er super godt. Det vil sige, at jeg kun har 8.000 kroner i husleje for november. Så kan jeg få betalt det der kviklån, jeg har på langt over 3.000 kroner. Det er nærmere 4.000. Jeg har et kviklån på næsten 4.000. Og jeg har faktisk allerede betalt 600 kroner ind på det kviklån. Det gjorde jeg min YouTube-penge. Så. Men jeg kom der selvfølgelig en elregning på lidt under 900 kroner, men det er godt, det er godt at komme.
Så jeg får ikke meget tilføje. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har tilbage til november. 1000 kroner eller 1000 kroner. Men det er jo mere end jeg havde her. Altså, hvis jeg bare har 1000 kroner tilbage, det er nok, at jeg lige kan købe lidt råbrød og ting og sådan. Jeg lige kan klare mig. Jeg har stadig lidt. Jeg har været tilbage på min YouTube-channel i pålæg og råbrød og sådan ting. Så det bliver nok til november, og det er lige en god idé. Jeg lige køber måske 6 pakker råbrød, lige 30 kroner. Og får lagt i fryseren, eller 8 pakker, eller andet der. 6 pakker råbrød og sådan, jeg har i fryseren til november. Men så til december har jeg så ikke elregning og bredbånd. Så december skulle jeg have lidt ekstra penge. Så. Men det var ærgerligt, at min sejlklub skal måske nedlægges, fordi området skal bruges til noget statslig infrastruktur. Og så har jeg simpelthen tænkt sig at eksplorere hele havnen og bygge det, skal gøre nogle år. Det er ikke lige nu, så de der 10-15 år, jeg har gået til tagene om året, eller sådan noget, det var altså lige 30.000, jeg mister. 20-30.000 kroner i opskrivning. Så det er ikke rigtig noget. Men nu jeg fortsætter lige med forhælde. Jeg står helt på toppen på ventelist, så der kan måske gå nogle år endnu, inden de nedlægger den der. Det er bare, hvad jeg kunne nå at lægge der et år eller to. Så men nu står jeg måske med en båd og så med en opsagt havneplads. Så har jeg, og så har jeg måske ingen penge, og så står jeg altså med et problem. Så ligger en sejlbåd ind i Svanemøllenhavn på en gæsteplads, så er det vist 4.000 kroner om måneden eller sådan noget. Mange penge, hvis man bare lægger sig til ind i Svanemøllenhavn på en gæsteplads på månedspris, så er det 4.000-3.000-4.000. Mindst. Og ja, der er alle måder i Svanemøllen og sådan nogle havne, eller jeg ved ikke, der får mig jo ikke plads. Der er jo 10-20 års ventetid. Jeg kan ikke få havneplads nogen steder i København. I Torbæk Havn er der, ved jeg ikke, 30-40 års ventetid. Det kan man jo heller ikke få plads. Rungsted, alle havne der husker så. Det er kun nede i Køge Bugt, hvor folk ikke gider have deres båd liggende. Der er der i Brøndby Havn, Ishøj Havn, Husby Havn og sådan steder. Men det er ikke sådan, man skriver. Der køber man sine pladser. I Hunddel, Ishøj Havn og sådan steder. Vandensbæk Havn, de der havne dernede. Der er jo meget med, at man køber sine pladser. Yes, men det kan man også, men det er det, jeg bor i nord, 15 km nord fra København, så det er ikke særlig godt, hvis jeg har en havneplads nede i Vandensbæk. Jeg kommer aldrig derned, fordi jeg har ikke nogen mobil. Og hvis jeg ikke har det så godt, så orker jeg ikke at tage. Jeg skal tage S2 en hel time, hvis jeg skal helt derned. Det orker jeg ikke, så det ser ikke så godt ud. Yes, så man er cykel, har jeg cykeltræner. Cyklet har jeg altid gjort på mountainbike, så kan jeg jo komme rundt. Ja, så må jeg jo lave sådan en ekspeditionscykelagtig med en cykelang hen og cykel, så jeg kan overleve på cykel med telt og mad og solcelleanlæg og alt muligt. Mærk det, så jeg kan overleve der. Det er jo derfor, jeg har det til også for at finde ud af, hvilke muligheder jeg har. Jeg får ikke flere 100.000 kroner til at rejse. Jeg vil stadig bruge en pension indtil jeg er 68. Og jeg må jo se, hvad for en mulighed jeg skal. Jeg gerne ud og bare opleve at rejse, inden jeg siger farvel og tak. Jeg har ikke gået ud og rejse 25 år, så. Man kan sådan set ikke rejse rundt uden penge, det kan man ikke. Og jeg har ikke tænkt mig at rejse rundt uden penge, det gør jeg simpelthen ikke. Så bliver jeg altså hjemme resten af livet, så jeg skal ikke trække afsted til Europa på cykel, og så har jeg ikke har nogen penge til mad, og skal til at lave som en hjemløs på gaden og stå og spille guitar og samle flasker og sådan noget, og det gør jeg altså simpelthen ikke. Så er det altså lige meget, så bliver jeg altså hjemme. Så bliver der altså ikke noget rejse. Jeg har altså ikke tænkt mig at rejse rundt til en eller anden hjemløs uden penge der. Det er der jo nogle unge mænd, der gør. Rejse rundt i rygsæk uden penge, og så
På den måde, så ved jeg ikke, hvad de laver. Sort arbejde, spiller guitar på gaden, tigger og flytter ind hos damer og alt muligt mærkeligt. Sort arbejde. Det hedder vist backpackers, altså rygsæk-tigger. Backpack-biggers, det er sådan åben mand, der rejser rundt i verden uden penge, som rejser rundt med deres rygsæk, sovepose. Yes, og rent usagt nasser på folk, fordi de har jo penge, så de prøver at putte sig frem på en måde. Jeg har ikke tænkt mig at rejse sådan der, så det er sådan lidt meget, så bliver jeg bare hjemme her. Yes, den video blev så lidt længere, end jeg regnede med. Det var så godt taget. 10 minutter. Yes, det var en lærer. Men nu er der jo klar til risene. Vi har grøden til risene. Og vi har en stegepande til risene. Og der er en kniv og gaffel her. Og så er sådan set klar til den der, det til sovsen. Så har jeg min kniv ned her. Og sådan en metal her. Det til brun. Så er jeg sådan set klar til at lave søndagspistepulser. Yes. Der er vi. Vi er ready. Ja, men jeg har lige været badet og barberet mig, og nu vil jeg uploade den her, så vil jeg uploade de der My Summer Card, der har 45 GB. Jeg havde masser af problemer, det der jeg startede spillet med, og da jeg kørte på den knaller lidt til byen for at hente mad første gang, og så banker jeg lige ind i en i sådan en grøn Fiat 127, du kører på sådan en grusvej, så banker jeg frontalt den dag og døde, og så havde jeg mistet min knaller. Og så måtte jeg tage bussen tilbage i spillet med sommerkar og midt i mørke, og så strandede jeg i mørke ude i skoven. Så var jeg stået 20,5 timer og ventet til solopgangen i skoven. Så er jeg hjemme, og så fik jeg fat i min traktor. Ja, så jeg kørte hele vejen ind til byen og hente sin traktor og hente noget mad, jeg havde der. Og så er traktoren helt flad for diesel nu. Ja, da jeg kom ind til byen, så var selvfølgelig alting dukket, butikken, og han var lige cyklet hjem, ham der havde den butik i spillet der. Og så måtte jeg køre hjem igen, og nu er jeg der i mit hus, nu ved jeg ikke hvad jeg skal, men det finder jeg ud af i aften, hver gang jeg har spillet det spil før. Der ligger en ø ude på søen, hvor man kan sove, hvor der er sådan en fiskefælde, og der kunne jeg jo sejle via den ø ud til byen og hente noget diesel, der er sådan en jerrycan i dunk. Man kan have diesel i, så den kan jeg tage med i den der jolle der med punktstator. Og så kan jeg sejle ind til byen for at tanke noget diesel til min traktor. Så jeg kan komme tilbage til byen endnu en gang. Eller en mærkelig måde. Det finder jeg ud af der. Så giv her en god søndag også. Kort.